Hej og velkommen til. I dag er der simpelthen en ny dag. Jeg lige står op, der er gang i den. Hun er... Hvad siger du, far? Jeg skal ikke være med. Du filmer ikke, eller? Jo, filmer. Far, skal der være? Prøv at høre, det er søndag for far. Far, han ligger stadig i sengen og ikke står op. Kom nu, far. Jeg hader, når Albert kommer ind. Han kommer ind. Gang i den, hallo. Du skal stå op, far. Jeg vil bare sove. Og Albert, han kommer ind og siger, gang i den. Skal du ikke afsted? Jo, jeg skal afsted. Far, han gider i hvert fald ikke stå om. Han ligger bare dovneren. Ej, hvad skal du med den mænd? Hold nu op. Nej, du skal ikke. Lad nu være, Albert. Ikke det der lort. Lad nu være. Far, jeg vil bare vise dig noget. Prøv at kigge. Det er din søn, far. Jeg er der, far. Hold da kæft, du med på den her, mand. Hold kæft, man kan snart ikke drikke en kop mælk, uden at man skal kigge på sin søn. Hvad fanden er det for noget? Hold kæft. Så er jeg også på mælken. Nej. Jeg tænker, når Albert går ud af den dør, så tænker jeg, nu har jeg lidt fred, ikke? Tager jeg en kop mælk, og så er han på mælkekartonen. Så ser jeg fjernsyn. Nu er Albert taget sted. Så er han med i Faxi Kondi. Hvor kan man få lidt fred? Jeg skal noget meget vigtigt nu, så jeg er nødt til at smutte, far. Det skal godt. Albert, det er Mr. Crabdad, der siger, vi ses. Det er Mr. Crabdad, der kan give vi ses, ja, Albert. Vi ses, far. Hej! Woohoo! Lala! Så skal du også stoppe, far. Jeg står sådan nu. Hej, hej. Lover du stop? Lige så snart den der dør, den lukkes. Hej, hej. Ej, det regner udenfor, mand. Øv, det var simpelthen far, mand. I kan virkelig mærke mig og min fars forhold, hvor meget vi elsker hinanden, ikke? Prøv, nu er jeg væk, så kan han se mig på morgenkaffen på mælken. Men jeg har slet ikke fortalt, hvad det er, vi skal i dag. I dag, der skal jeg simpelthen til København, hvor at jeg skal noget mega spændende. Jeg skal være med i et indsamlingsshow for UNICEF, som Bubber og Rasmus Brohave holder. Der kommer alle mulige YouTuber. Jeg glæder mig sindssygt meget. Alle er der. Christine er der. Anton er der. Hoffe TV er der. Så i dag, der skal vi simpelthen bare til København, fylde med alle mulige spændende. Og jeg har slet ikke sagt, hvad det er, vi indsamler til. Vi samler ind til en masse børn over i Asien, så de kan komme i skole. Ej, nu begynder det at regne. Nej, nu regner det helt. Nej, det kan jeg ikke med kameraet. Kan I høre det på her? Det er fucking løgn. Man må hjælpe der, hvor man kan. Det er også derfor, jeg tropper op i dag. Man skal hjælpe, hvor man kan. Så kan vi få sat nogle børn i skole, fordi skole er vigtigt. Husk det, stay in school, kids. Så er det bare afsted. Jeg tjekker lige, om der går en bus. Ved hvad, der går ikke nogen bus. Daddy skal sgu løbe. Ja, så må man løbe. That's life. Dom, man, så skal jeg tilbage hente. Vi når det. Jeg nåede det sgu, jeg løb, jeg kom frem. Station. Jeg tror, jeg kommer et smule for sent til UNICEF ting, hvilket er mega dårlig stil. Skynd mig alt, hvad jeg kan. Jeg når det. Hvor skal du hen af? Jeg skal op i tårnet deroppe. Når du skal op i tårnet? Arbejder du her? Ved du hvornår tårnet går? Det går i 20 minutter. High five. Ja. Held og lykke med arbejde. God regnværsdag. Hun er totalt fresh ind der. Hun arbejder for DSB. Jeg er nået tåget. Det er et billede af Jan. Han arbejder i Splay. Ham skal I også møde. Så er vi ankommet til Fisketorvet, hvor det hele foregår. Jeg skal over møde alle de andre nu. Det regner mig stadig. Det er sindssygt lortevejr. Sådan er det. That's life. Lortevejr Danmark. Men så drenge, skal I til indsamlingsshow? Overhovedet ikke. Hvad går I så at lave? Pokémon. Det er drengene. Jeg troede ikke stadig Pokémon var en ting, men det er det, eller hvad? Ja. Der er kommet en ny update. Men drenge, I skal lige komme forbi. Der er indsamlingsshow med UNICEF. Vi samler ind til børn, skal gå i skole. Fordi prøv at drenge, I går i skole, er vi enige? Og det er vigtigt at gå i skole. Jamen det er det. Det er livet. Det er livet at gå i skole. Vores fysiklærer, fucking sød. Okay, deres fysiklærer er for sindssygt. Skud til Lotte. Skud til Lotte. Jeg kan se showet. Alle går og spiller Pokémon Go. Prøv, er det blevet en trend igen, eller hvad sker der? Pokémon Go. Et eller to. Et. Så er vi kommet frem. Kæmpe indsamlingsshow. Har I sendt nogle penge ind? Ja! Er du sindssyg? Hvor er Bubber? Hvad så? Så gang i den. Prøv at høre, jeg er nødt til lige at finde Brohave og Bubber. Det er deres indsamlingsshow. Ved hvor de er? Det er ind her. Er det dig, der Bubber? Nej, jeg skal ikke. Hvor er det ved scenen? De skriger efter dig ude. Ja, ved scenen. Hey, hey! Fem med Bubber, så mødte vi ham. Asile! Hvad så? Hej, hvor så? Så regner det sindssygt meget, og hvem kommer så herover? Og så skinner solen næsten. Prøv at Lu kom. Kom Lu før mig? Lige da solen skinner? Nej. Du ved jo. Det var ikke da Lu var her, var det? Lu var meget klart før. Se det nærmest, der var sådan en Lu her. Regnen den stopper først. Ja, nej. Sådan så Jan her. Jeg har lige vist et lille skolebillede af dig på Instagram, og sagde, at vi kom til at møde Jan. The man. Det er godt. Men prøv at Jan har en kone, så lad være med at skrive til ham. Ja. Det har du, Jan. Eller er I blevet skilt? Nej.
Pissi, så samler vi penge ind. Har du fået samlet nogle penge ind? Altså nej, det ved jeg måske. Måske. Glade. Jeg vidste bare, du ville sige hej, Chrissy. Hvad skal jeg ellers sige? Det ved jeg ikke. Frame på det også, lille. Mig og Chrissy, vi er på mælken lige nu. Ja, vi er. Har du set det? Jeg har set det. Jeg gav min far i morges. Men er vi om det er sød mælk? Jeg er også på minimælk. Er vi det? Ja. Det er fordi, vi både, eller nogle af os er mini, og andre af os er søde. Det er i hvert fald sjovt, da jeg var nede og se det, så jeg bare, fuck, hvor mærkeligt. Nu prøv at høre. Jeg skal snakke med dig. Hvorfor? Solen skinte, da jeg kom, men så sagde de, nej, solen skinte, da du kom. Ej, hvem har sagt det? Det regnede lige før, så kom jeg, og nu sagde, at du kom lige før mig. Det er min skyld. Vi vlogger også. Hvad er det for? Vi sidder lige og flirter lidt. Okay, det kommer vi. Hvad sagde? Kan vi lige snakke, eller hvad? Kom lige her. Gæt, hvem der er her? Jeg har været her hele tiden. Jeg var her lang tid før dig. Jeg støtter det her meget mere, end du nogensinde kommer til. Hvad er du støttet med? Hvad står der? Look at my fucking Jigglypuff shirt. You fucking fuck. Er det for meget, eller hvad? Den er lidt crazy, er den ikke? T-shirt på mig selv lige før, men jeg var skiftet. Støtter så meget op om det, at du ikke støtter noget. Jo, jeg er her nu. Er du i havnen? Nej, lad være. Nej. Det er dig, der er taget med, ikke? Han kommer kun ud en gang imellem, så længe der er indhegning. Jamen skal du kaste på? Nej, jeg tror... Kan du ikke filme min passer for helvede? Jeg tror, du skal tilbage. Kan du ikke lige få ham tilbage? Indhegning. Hvad, altså han er ikke til at styre, eller hvad? Han støtter i dag, eller hvad? Jamen vi er jo et helt hold i dag til at passe på ham. Hvor mange er I? 18. Jeg har en bus ude bagved med 8 mand. Jamen han er det over normalt? Ja. Så ikke for tæt på ham og sådan noget? Nej. Så længe du ikke rører ham, så er det fint nok. Og I har også en vagt derovre, der passer på ham? Ja, det er en gang imellem. Du passer også på Kasper derovre? Ja, det gør jeg. Vagten er lige ved over, siger du skal tilbage. Jo! Jeg skal ikke tilbage! Jeg skal ikke tilbage! Kasper, du skal tilbage! Se, der vagt der. Kom nu, mand! Tag ham! Du bliver her, okay? Ja. I holder styr på ham! Jeg gør ikke. Jeg skal... Du er hjælper, så går du med dig, mand! Ja. Godt, han er derovre. Der er sgu da nogen, der matcher, og jeg snakker om Chrissy og dig. Vi har lige snakket om, at man aldrig er i tvivl om, at du er her, når du er her. Hvordan går det med musikken? Der kommer ny ud lige om lidt, jo. Det har jeg hørt. Jeg glæder mig. Hej, Albert. Johanne og Simon. Jul, nej, Julia, lad nu være, kom, det var for sjov. Prøv at høre, det der sker, det er simpelthen, at Julia skal være med i Vild Med Dans. Og Julia har ikke afsløret, hvem sin partner er endnu. Nej, det er meget hemmeligt. Men det er Johanne! Det vidste jeg ikke engang. Er det derfor, I matcher, er det? Jo, ja. Jeg fik bare at vide, at jeg skulle have samme tøj på. Så I skal ikke danse? Jeg ved. Det er en partner, eller hvad? Breaking all the rules, ikke? Du har allerede trænet og sådan. Ja, jeg har hund i min lægge og min... I don't know. Og Christine skal være med næste år. Det kan vi snakke om, Albert, ikke også? Så kan vi melde os sammen, Chrissy. Ej, det ved jeg ikke. Og så er der simpelthen dem, der sidder og styrer showet herinde. Det er... Hvad hedder du? Jeg hedder Mark. Og? Jens. Nej. Nej. Nej, prøv, du er fucking legende. Ja. Hvem er det nu, du er? Jeg hedder Jens. Vi er Kong Jens på YouTube. Du er fucking legende. Hvordan fuck har du fået lov til at sidde og styre showet, mand? Det var fordi, han sagde, at han synes jeg lige en der var god til sådan noget med computer. Hvor er det sindssygt, mand! Hvad styrer I så? Altså, har I planer om? Jeg skal jo på lige om lidt også og sådan noget. Jeg har ikke fået lov til at styre noget endnu, men jeg tror senere, der skal jeg nok få lov til at styre noget med lyd og sådan noget. Yes. Du skal ikke styre noget. Nej, Kasper, du skal tilbage, mand! Ikke styre noget. Jeg må gerne styre det, men... Du må styre noget, Jens. Ikke efter det, der skete før. Det er kun... Okay, ja, jeg kan godt mærke. Hvorfor fanden er du ude? Det er mig og Jens, der styrer hele showet for helvede. Har du ikke snart fattet det, eller hvad? Hold nu kæft, hvor det regner. Undskyld, må jeg lige gå ud i regnen? Ja. Yeah. Jeg skal lige bruge noget clickbait med dig. Hvad? Jeg skal bare lige lave noget clickbait. Albert Dyrlund, og hvad er det, du skal? Jeg skal være med og støtte showet. Du hører, at du kommer, eller hvad? Hvad? Så jeg skal... Det bliver mærkeligt, Kasper. Jeg gider ikke være med i det clickbait-lort. Nej. Jo, jeg slår dig bare i hovedet. Hvad? Hvad fuck laver du, mand? Jeg skal bare lige slå dig i hovedet. Han er derovre nu. Han går helt amok. Så må vi fange ham. Du er nødt til at tage ham. Altså, det der, det er ikke for sjov mere. Okay. Det er mig, der styrer showet. Ja. Jeg styrer showet sammen med Jens. Kasper, nej. Så lige find dit special place. Åh, ja, det er specielt, ja. Det regner. Hej, piger. Hej. Det her, det er de sødeste piger i verden, udover min mor. Hej. Tak for sidst. Prøv at høre, Kasper har ikke gjort jer noget, nej. Hvad tænker du? Han har ikke gjort jer noget. Nej. Kan I mærke, så skinner solen igen? Sjovt. Er det fordi, du kom? Det er fordi, nej, jeg var her. Altså, nej, prøv at kigge. Du er mega cool. Prøv at, hvem kan bedst lide Lou Living eller mig? Nej. Den var tavlig. Det var på grund af, at jeg kom. Ja, undskyld. Du laver både videoer. Okay, hvor gode videoer laver jeg? For 1 til 100, så er det 100. Ja, du er iskold. Er jeg det? Ja, det er du sgu da. Okay, jeg er iskold. Jeg troede, at jeg var varm. Hvem synes du, der er bedst? Rasmus eller Tony? Rastoni synes jeg er bedst. Rastoni. Er der ikke en ret, der hedder det? Rastolini. Skal vi lige synge emoji eller hvad? Bare send en emoji.
Du skæler lidt fokus. Oh, ja. Hvad så, Adrian? Hvad så? Prøv at høre, du har den forkerte trøje på. Nej. Er vi enige om, vi bedre kan lide Rasmus end Bubber? Bubber er jo ham, jeg voksede op med. Oh, ja. Og jeg voksede op med Rasmus. Du voksede op på Rasmus og så op til ham, ikke? Ja. Men Bubber? Helt klart Bubber. Faktisk kan jeg også bedst lide Bubber. Rasmus er sådan en. Ej. Hvad? Prøv at Sille er både Rasmus' manager og min manager. Hvis man nu siger Rasmus eller Albert, hvis musik kan du så bedst lide? Bare sådan en emoji. Præcis. Prøv lige at se en god manager, jeg har. Ej, prøv nu, vi har lige stået og snakket om, hun ved at kan lide mig på kamera. Hej, hey, Bubber. Prøv at høre, Bubber. Godt at se dig. Jeg regner med, at du vinder. Du vinder 100. Hold din kæft. Det der irriterende, du altid skal komme, og så siger vi... Ved du hvad, nu skal jeg fortælle noget. Du skal ikke tage ørestaren ud nu. Godt. Ej, nu er der helt sindssygt dårlig stemme. Jeg overvejer lige at hælde den her shake ud over dig. Det er dig, der vinder, og Rasmus, han skal bare... 100. Du er med. Jeg er med. Hvad satan, så står han her og tager billeder af mig? Ja, det gør jeg da. I vil også have et billede med mig, ikke? Jo, det vil... Sige nej. Du skal sige nej. Det vil vi gerne. Hej. Bedre kan lide mig end Rasmus. Jo. Ja. Rasmus, hørte du det? Nej, det gjorde du nemlig ikke. Ralle! Jeg vil bare sige undskyld. For hvad? Okay? For alt, hvad du har gjort. Prøv at se, bro, han siger, at du skal gå væk. Hvor er du? Jeg sagde ikke, du skulle filme ham. Han sagde, du skulle gå væk, og så... Det er boybanden der. Laver I seriøst noget? Ja, ja. Det er bare ikke kommet ud endnu. Jeg har en pige. Alle byer, jeg kommer forbi. Nej. Jeg har lige været på ferie. Han har fået lidt, han har været på ferie. Bro har spillet på grøn. Var det sindssygt? Det var sindssygt. Hvor er du, bro? Er du på Nørrebro? Jeg elsker dig. Anton er også kommet. Han støtter UNICEF i dag. Hey, jeg skal have den der linse snart, men prøv at den skal lige på lager. Anton har lige fået samme kamera. Benjamin er her også. Jeg har også. Så jeg har et bedre kamera end dig. Du skal være med på... Nej! Halv to. Klokken halv ti. Nå, hvad sker der der? Hold! Vi er bare... Jeg filmer ikke... Nej over det. Vi er bare venner, det bliver du nødt til at forstå. Altså, jeg ved godt, du er jaloux. Jeg er fucking jaloux. Ja, men det ved jeg da godt, du er. Det har du da altid. Det kan godt være, at vi er på mælken sammen og sådan noget, men det er bare ikke det samme som at være sammen real life. Nej, kan vi ikke bare... Nej, det kan. Bare for... Og det var det. Bare for at prøve det. Hvad var det for noget, du prøvede, Bubber? Nej, jeg skulle ikke prøve. Nå. Det smager urt. Jamen, der er også lidt urt i. Ja, selvfølgelig bliver du skæv. Okay. Skal du have en tatovering? Nej, jeg skal da. Jeg har da en. Nej. Hvad står den for? Nordstjernen. Nordstjernen? Yes. Det, der sker med Nordstjernen, det er før der kom GPS. Før der var satellitter. Alt det der Nordstjernen, ja. Det er... Så navigerede man... Du ved ikke, hvad jeg snakker om, vel? Hvordan fandt skibene? De anede ikke, hvor de sejlede. Så er nord, syd, øst, vest noget instrument, der kan vise det. Sømændene det, at de havde sådan en sekstant. Kiggede de op i himlen. Jamen prøv at høre nu. Op i himlen, der er en Nordstjerne. Sætter kursen, så kan du finde hjem. Og en sømand fik i gamle dage Nordstjernen, så kom han hjem. For jeg elsker at sejle. Det er Bubi. Bubi bjørnen, ikke? Yeah, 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 yeah. Jeg kan godt huske Bubi bjørnen. Bubber, kan du ikke lige forklare Benjamin om den nordstjerne der? Jo, det kan jeg godt. Der findes masser af stjerner, og alle stjernerne har jo det. Nu er jeg jo ikke astrolog, men der er jo... Så får Benjamin i nordstjernen. Ja. Skal du nyde noget af nordstjernen? Jeg ved godt, det hele jeg har sygt op på det. Gud, hvad sker der, mand? Så er vi tilbage. Godt at se jer, mand. Prøv at høre. Tak for sidst. Kom du godt hjem? Jeg kom godt hjem. Kom I godt hjem? Vi kommer også godt hjem. Skud til brosne, bror, mand. Habibi. Det begynder at regne. Sille har fået telt på, altså det er møgvejr i dag. Sille, hvor vil vi helst bo, hvis vi skal bo i et andet land? Et andet land? Så LA? Ja, LA. Men jeg kan jo godt lide årstid. Jeg vil have min autograf. I vil have min autograf? Ja. Prøv at høre, det her, det er snigerbørnene. De simpelthen kommer rundt om, åbner den her. Hvem er autograf? Så lige må de det så. Så gå ind og følg Signe Helena på YouTube. Hvad laver I? Ja, hvad tror du? Bare film mig, mand. Hvad så? De store. Hvad er det, I ved, piger? Vi vil have, at du skal tage et billede af os. Jeg skal tage et billede af jer? Ja. Kan Gustav ikke tage det? Gustav skal være med. Skal du det, Gustav? Ja. Det her, det er han er grå. Jeg tager den forholdet, jeg tager det. Ja. Hallo, I skal lige gøre det ordentligt, når det er... Gustav, han skal i midten. Stå og spænd lidt. Jeg behøver ikke at spænde. Jeg er spændt. Okay, der, det er fedt. Ej, du har taget den oppefra! Ej, det er det godt, det der. Hvad? Okay, jeg tog det oppefra. Okay, vi skal tage det lige på. Ja, du skal tage det lige på. Ready? Albert! Albert! Vi skal lige sige det ordentligt, kom. Okay, det gider vi. Ser numsen stor ud? Det er fordi, hvis du skyder det i sådan noget fugleperspektiv, så ser numsen mindre ud, end den er i virkeligheden. Men I er små for helvede. Hvad fanden er det for verden, mand? Fordi min verden foregår hernede. Albert, skal vi lige tage et selfie også på min snap? Ja, ja, ja. Er du væsker? Jeg ved ikke, hvad de laver, men de har børn og sådan noget, det kan jeg ikke. Vi ses, skatter. Du kan give en skat. Farvel. Hvornår skal du i gang med at træne, men? Hej, Kalle. Hej, hej. Jeg har været inde og undervise i seksualundervisning. Kalle, hun har bare været med. Ja, ja, jeg har været med, ja, i det her live show. Men Kalle, hun er med at sørge for alle snacksene. Abemad, muslibar, der er grøntsager, der er chokolade, hvid chokolade smager lækker. Så har vi dem her. Det er jo græshopper, og det er jo fyldt med protein. Nej. Det smager chips. Nej, vi gør det sammen. Spiser vi græshop? Ah, bro, du skal smage en græshop. Gør lige på bloggen. Gør du det? Jeg gør det, hvis du gør det. Nej. Lille, kom nu. Brormand, du skal smage. Kom nu. Okay, klar, nu gør vi det. 3, 2, 1, nu. Hvad siger du? Den er god, den der. Ja, det er okay. Hvad siger du? Jeg kan ikke lide det. Husk, skriv til Carla, hvis I skal have snacks.
står simpelthen bare nogle søde piger herude på en bro. Hej. Piger, hvem har jeg stemt på til Guldtuben? Max. Albert Dylan. Max. Sang. Piger, hvem har jeg stemt på til Guldtuben? Albert Dylan. Albert Dylan. Præcis. Og hvis I heller ikke har stemt på Albert Dylan, mig, så vinder stemme på mig. I årets virale hit, årets sang og årets vlogger, så bliver jeg så glad. Ja. Yeah. Yes. Anton og Kasper er i gang med at bygge Zepcast-bil lige her. Hvad så gutter, så I lader Zepcast bil? Ja, hvem der tabte, mand. Hvad tabte I? Skal du ud i havnen, eller hvad? Nej. Åh, man fik en trøstepræmie. Mig og Kasper ikke, vi ankommer i den her Zepcast bil. Pimper den endnu mere, mand. Ja. Skal du stå fedt der på hovedet? Jo, ja, vi kommer og kommer i Zepcast bil. Altså til Guldtuben. Ja, til Guldtuben. Hvor fanden skulle ellers komme? Synes I, Jens styrte showet godt? Nå, Jens, ja, jamen, ja. Vildt, han er slet ikke nogen uddannelse eller noget inden for det. Han er bare født med det. Han kan bare det hele, han kan. Jens, prøv, vi vil gerne sige noget til dig. Du gjorde det godt, showet. Du gjorde det fucking godt. Tak. Jens, han har også sådan nogle specielle evner. Jeg har lidt gode evner til at gøre sådan nogle ting. Det er fordi, han er handicappet. Hvad er det? Fordi han er handicappet. Nej, det er ikke fordi, han blev tabt som barn. For jeg er ikke blevet tabt som barn. Prøv, jeg kender ikke nogen, der kan styre det bedre end dig. Jeg er god til at styre det. Skriv lige, hvis I elsker B og Kong i kommentaren. Ja, jeg synes bare, de skulle skrive, hvis der var nogle piger, så kunne de skrive, måske sende et billede til mig. Så kan vi finde ud af noget. Helt klart. Og så kan jeg vælge. Vi ses. Taler. Hej, kamera. Åh, oh, nej, ikke guldring nu. Nej, nu er det Albert Dyrlunds show. Hvad så YouTube? Det er Albert Dyrlund. Og han guldring. Er kendt fra YouTube. Jeg er med i børnefjernsyn. Jeg er kendt fra Ultra. Kendt for at være ham, der var den bedste på Spotify. Er det din bakken. Hund? Ja. Det er Finn. Må jeg holde den? Okay, der, så er der hund. Det er Finn. Ej, den slikker mig i munden. Han er vild med lort. Au, den bider mig fucking i næsen. Det er Finn. Skal de hoppe ind? Og... Jeg skal. Hvem er det, han er? Det er Morten. Morten Breum. Og hans hund. Vi har lige lavet grineren snaps til Christini. Du er simpelthen så pinlig. Albert har lige sagt, at han har været nede på mig. Jeg var in your dreams. Jeg kan ikke blive ved med at være en idiot. Jeg kan ej. Mark og Stine, vi elsker hinanden. Ah, der er lige nogle ting, vi skal snakke om. Hvad skal vi snakke om? Ikke stå så tæt på mig. At du skal lige slappe af, ikke? Altså, hvordan går det med pigerne? Er det det? Der er ikke nogen, der gider mig, Chrissy. Det er der. Jeg har ikke... På Gulddrengs hotelværelse. Hvad hvis du ikke kommer? Hjælper! Det er ikke sådan, den er. Hvad? Skal vi synge den her? Bare giv mig en emoji. Nej. Gulddreng, du har misforstået. Bare send. Nå. Bare send mig en emoji. Bare send mig en emoji. Det lyder faktisk godt, når du synger den, mand. Tak. Den er svær at synge. Den er meget høj. Bare send mig en emoji. Bare send mig en emoji. Bare send en lille emoji. Hvem er den med hjerte og øjne nu? Okay. Er det YouTube? Skulle du have blevet tatoveret? Helt lortet, mand. Hoffa, han er simpelthen på den her free. Der er han blevet tatoveret. Hvad er det for tatoveret? Med matematik, folkeskole, lærers navn Bjarne. Der. Og så et æble, hvor der står fedt røv. Altså, skal jeg også have en tatovering? Ja. Nej. Skal du? 2 minutter. Og ved du, hvad skal du? Er det det, jeg skal? Ved du, hvad du skal have? En filur-is. Fordi du er en filur. Hey, jeg hedder Nikolaj. Det er Nikolaj. Vi skal være med i selve showet nu, hvor vi skal stå og lave mad. I skal lave noget mad. Du ved godt, jeg er god til at lave mad, ikke? Er det det? Nej, han har lavet sådan noget snack attack. It's not good. Vi skal være stille, vi optager nu. Ja, vi er så. Se, hvor hardcore de her er. Jeg hedder Louise. Julas hold, hvad er tillykke til jer? Jeg sidder og spiser jeres mad, fordi det var mega godt. De er gode til at lave mad. Afslutning på streamen. Ja, for søren. Er du klar, Chrissy? Klar til at slutte? Jeg er så klar. Hvad skal du? Jeg skal finde den her af. Det skal du ikke, eller hvad? Nej, jeg vlogger det jo. Slutter showet, det har været alt fantastisk. Tak til alle jer, der har sendt penge ind. Jeg har været for nice. Sygt, der er gang i den, mand! Det var så godt! Vi er så fede backstage med guldring. Pia, hvad sker der? Hvad sker det? Albert, han lige har skrevet til min bedste veninde. Det er fordi, Idas veninde ser godt ud. Hun er mega flot, men du kan da ikke score hende. Altså, det er typisk dig. Der er en nødskal at tro alt muligt. Okay, men hun ser også fucking godt ud, hun gør. Hun ser røvgodt ud. Ja, præcis. Så wingman mig lige. Hej til dig i hvert fald. Vi skal med Christine i hendes bil. Vi har fået lov til at køre med til Hovedbanegården, mig og Benjamin. Jeg fornemmer, at vi har folk med os. Vi leder efter Bob. Nå, din bil hedder Bob? Ja. Nej, den gør jeg. Jo. Det er Christines bil. Shotgun. Jeg er jo ikke så god til at køre. Ej, din er ikke så god til at køre. Ej, jeg er lidt nervøs, mig indre. Jeg har fået 2 p-bøder den sidste uge. Christine, hun vil simpelthen gerne høre min nye sang. Det vil Benjamin også. Jeg ved ikke engang. Er I klar på at høre den? Ja, vold. Hvad siger du, Chrissy? Jeg skal lige høre ankret. Så fik vi en tur med Christine. Det var sindssygt. Benjamin, kunne du lide sangen? Jeg kunne godt lide sangen. Jeg synes faktisk, den er god. Jeg skal glæde til 2 uger at komme ud. Men hvis du er simpelthen herfra, husk at smide et stort like. Smid en masse ting i kommentaren. I må have det godt. Vi ses i næste vlog. Hey! Vi ses!